Hej og velkommen tilbage til vores julekalender. Nu er vi nået frem til den 9. december. Og vi læser jo citater fra Sydney Banks bog, Den glemte forbindelse. Og vi er nu nået til det 7. kapitel, som hedder Livets dualitet. Og det citat, vi vil læse i dag, det står på side 68. Livskraften bag alle ting har ingen form, og dog giver den form til alle ting. Det peger jo egentlig på, at livskraften, den er jo en universel energi. Den er formløs. Og fordi den er energi, så giver den liv til alt. Så den, der sørger for, at, skal vi sige, græsset gror, at vores hjerter slår, at det hele fungerer, uden at vi skal tænke over det eller gøre noget ved det. Jeg kan godt lide, at vi har ordet kraft, fordi det er ret kraftfuldt. Fordi det er jo netop også den livsenergi, som kan få en mælkebøtte til at komme op mellem murbrokker, eller hvad man skal sige, hvad hedder sådan noget, asfalt. At det jo egentlig er det er energi, og det er energi i bevægelse. Og efterhånden som den her, når den her energi den bevæger sig, så igen tager den form, ligesom når vi snakkede om tanken som den glemte forbindelse, at det er jo udtrykket af den her energi. Det er det, vi kan se med vores øjne, og det vi kan tage og føle på, altså en blomst, eller et træ, eller et menneske, eller så ja, så det er udtrykket, det er, når det så bliver til form. Ja, lige præcis. Og det, som jeg godt kan lide, det her, det peger på, det er i virkeligheden den der enhed, eller oneness, som man også taler om på engelsk, at det alt sammen er det samme. Så du og jeg er ikke forskellige fra hinanden, for den livsenergi eller livskraft, som er inde i mig og gør mig til mig, det er den samme livskraft, som er i dig og i alle andre. Og det er også den samme livskraft, som er i stjernerne, eller i mælkebøtten, der baner sig vej op igennem asfalten, eller i træerne, eller dyrene. Alt i universet er den samme energi, er lavet af den samme livskraft. Så vi er alle sammen ens. Og det er jo i virkeligheden også et ufatteligt håbefuldt budskab. Men tænk, hvis vi kunne få øje på det sådan virkelig for alvor, så bliver det jo nærmest umuligt at gøre andre ondt. Det bliver umuligt at gøre vores planet, vores univers ondt. Fordi når vi kan se, at det er det samme som os, så vil det jo betyde, at vi gjorde os selv ondt, når vi gjorde andre ondt. Så jeg synes, det er sådan et vigtigt budskab at få øje på, at vi er i virkeligheden skabt af det samme, alle sammen. Vi er den samme energi. Ja. Jeg kommer til at tænke på metaforen med havet, og at vores unikheder, kan man sige, eller det, der kommer til udtryk i form, at det er jo bølgerne, der rejser sig. Men vi er jo alle sammen havet. Vi vender alle sammen tilbage til havet. Det er også sige, at når vi forurener havet, nu er det en metafor, men så forurener vi, er det faktisk os selv. Vi forurener. Og med forurening mener jeg, når vi føler had til et andet menneske, eller ja. Dømmer hinanden. Se den dømmer derovre, hinanden. Den er præcis, dårligere ja. End mig, eller bedre end mig. Eller. Ja. Og de følelser, der, man kan tale om de følelser som en slags forurening. Ikke? Og det er jo egentlig os selv. Det er os selv, vi forurener, for vi er alle sammen forbundet. Vi er alle sammen af den samme livsenergi. Ja. Det er os selv, der gør ondt på. Ja. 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 Tak for i dag.